Hvad er det helt præcis, dit job går ud på? Jeg møder ind hver morgen, og så sørger jeg for at programplanlægge mit program. Sørger for måske at læse lidt nyheder, sådan der er en kop kaffe, lige snakke lidt og lige komme i gang. Sådan få ideen om, hvad er det, vi skal i dag. Fordi at når klokken bliver 10, så har jeg 4 timer sammen med Mads, der skal brændes af i radioen, hvor vi skal være på, og hvor vi skal levere, og hvor vi skal underholde ret mange mennesker. Hvilken uddannelse skal man have for at blive radiovært? Der skal man ikke have nogen uddannelse. Med fordel være journalist. Det ved jeg, at hvis man for eksempel gerne vil ind til DR, så de gerne det en gang, men det gør de heller ikke mere. Der er ikke noget, du kan ikke gå på en radioskole, som sådan. Hvordan bliver man det så radiovært? Det kan jeg jo næsten kun svare på, sådan hvordan jeg gjorde, og det gjorde jeg ved at have en idé. Jeg havde en idé om, at jeg havde noget, jeg godt ville prøve at lave. Og havde egentlig ikke, dengang arbejdede jeg faktisk som med fragt og kørte med pakker, og jeg havde egentlig ikke nogen idé om, at skulle være radiovært. Men så begyndte jeg faktisk at ringe ind, det var meget sjovt, jeg begyndte at ringe ind til et radioprogram, der var. Det var faktisk ude fra Djurs Sommerland, en der hedder Tommy, der sendte fra Djurs Sommerland, dengang det er 4-5 år siden. Og så var jeg sådan mere eller mindre et fast indslag, fordi at jeg havde sådan kædet mig af helvede til den der bil her, så jeg havde nogle sjove, jokes og nogle sjove betragtninger og sådan noget. Så begyndte jeg faktisk at snakke lidt med ham og Tommy. Og til sidst, så sagde han, jamen ved du hvad, Christian, de søger sgu studieværter, fordi vi har ikke så mange om aftenen. Og så startede jeg op og var frivillig. Så sendte jeg bare en ansøgning, så det kunne jeg ikke godt tænke mig at prøve, hvis jeg havde lyst. Så ringede Morten til mig, som vi så tidligere. Så sagde, ved du hvad, kom ind, jeg vil godt have en snak med dig, så kan du lige prøve at lave nogle startudsendelser, nogle prøveudsendelser. Og det prøvede jeg, og så startede vi lige stille som aftenvært om torsdagen fra 18 til 23. Kan du godt lide dit job? Nej, jeg hader det. Selvfølgelig kan jeg godt lide mit job. Men jeg har lidt sådan, at hvis ikke man kan lide sit arbejde, så skal man lade være med at arbejde med det. Altså, så selvfølgelig kan jeg lide mit job, og det er jo måske også en lille bitte smule federe, end synes nogen, end så mange andres, men det synes jeg også, det er, men det synes jeg primært, fordi der ikke er to dage, der er ens. Hvem arbejder du med? Jeg arbejder med en, der hedder Mads Andersen, ham så jeg lige før. Han sad inde i produktionen, så ham arbejder jeg med. Det er min makker. Hvad med dine mødetider og pauser? Hvordan er det? Jamen, de er jo lidt sådan sjove, fordi reelt set, så skal jeg jo helst gerne være her fra kl. 10 til 14. Det er rimelig væsentligt, for ellers så bliver der ikke sagt så meget i radioen. Men man skal jo også lave noget andet, så primært forsøger jeg mig at holde det, at jeg møder kl. 9, og så går jeg ved en 4-5-tiden. Hvad vil du bagefter at have været radiovært? Jamen nu regner jeg jo ikke sådan rigtig lige med, at jeg skal noget andet bagefter at være radiovært, fordi det regner jeg selvfølgelig med lidt af min hylde. Så kan det godt være, at det ikke handler om, at så nu så langt kigger jeg slet ikke i min fremtid, men det kan jo godt være, at på et tidspunkt, så gider jeg ikke rigtig at være foran mikrofonen mere. Så kan det måske godt være, at jeg vil være en anden position i radiomediet. Det kan jo måske godt være, at jeg vil være idémanden. Han hedder Poul Fode, og han er programchef på Radio Alfa. Det er sådan en gammel mandstation. Og Poul, han er 153 år gammel. Og så stammer han fra en nissefamilie. Det er derfor, han kan blive så gammel. Okay. Kan du godt lide dit job? Nej, jeg hader det. Jeg er ked af det hver morgen, jeg vågner, så græder jeg. Så kommer min mor og vækker mig. Så slæver hun mig op og giver mig tøj på. Og så trækker hun mig hele vejen herned. Og så er det først sådan op ad en 11-tid. Det er sådan egentlig synes jeg, at det er okay igen. Selvfølgelig kan jeg godt lide mit job.